Hej og velkommen til endnu en inspirationsvideo. Lidt en to-do-video det her, fordi jeg vil vise jer, hvordan I kan bruge nogle produkter. Og det er jo sådan, den her hænger meget lavt over bordet. Og kender I det, at I har en lampe til at hænge i en vis højde, så får I gæster, får huset fyldt med folk, og så vil I egentlig gerne lige have den til at hænge lidt længere op. Men hvordan klarer man lige det? Jo, man kan jo godt sætte en strips på sin ledning, men det er måske ikke så kønt. Så er der en mulighed. Faktisk flere. Der er den her Twister Rubber fra Fransen. Så er der den her fra Umage. Og den her Cord Adjuster fra Leclerc. De kan lidt forskelligt. Umage og Fransens er lidt det samme, men Leclerc er sådan ret anderledes. Så sådan her ud indeni. Så snøller man simpelthen bare ledningen rundt om her. Sådan der. Så kan I se, den sidder sådan her. Og så sætter man bare den her på. Det er bare, man skruer bare, så det er sådan så nemt. Og så er det jo vældig dekorativt. Den fås i forskellige farver, med silver og messing og sort og hvid. Og den her, den kan man jo justere ind og ud alt efter, hvor højt den nu skal op. Så det er sådan en meget dekorativ løsning. Så vil jeg tage Fransens her. Det er faktisk meget simpelt. Sådan her. Snølle. Og op til. Så lap den op. Det er meget nemt. Nemt og hurtigt. Den fås også i forskellige farver, så man kan få farven, der passer til lampen. Og så er det Umage her. Samme princip. Hvor man snurrer rundt. Den er lidt tyndere, så man skal ligesom snurre lidt flere gange rundt. Den fås også i forskellige farver. Sådan der. Så 3 løsninger på, at du kan få din pendel lidt længere op at hænge, hvis du har brug for det, og hvor det er lidt mere dekorativt end bare en strips på ledningen. Så ja, inspiration til jer, og husk nu at følge med, subscribe og gerne følg vores nyhedsbrev, tilmeld jer kundeklubben, så får I en masse inspiration og viden og gode tilbud der også. Vi ses!